efter årtiers arbejde for Dansk Metal og for medlemmerne, er jeg nu klar til at gøre en indsats for Randers. Jeg kender de fleste af jer, men kan ikke være et sted i aften, fordi jeg har nedbesøgt min datter, som bor i New Zealand. Jeg kan sige lidt om mig selv, og ganske kort. Jeg er født og opvokset på Frederiksberg i København, hvor jeg gik på skole også. Og da jeg gik ud af skolen som 15-16 år, så kom jeg i lære som automekaniker og blev udlært i noget, der hed De Forenede Automobilfabrikker over på Roskildevej i København. Midt i 70'erne, der fik jeg tilbudt job i Randers. Og det var sådan lidt bevidst, fordi jeg havde set på kortet inden og kunne se, at Randers passede fint til min fritidsinteresse, som I sikkert ved er lystfiskeri. Jeg sagde ja til jobbet og arbejdede en periode ude på FDM som biltester. Efter FDM, så kom jeg på Randers Kaserne, hvor jeg arbejdede med dieselgenerator, bådemotor, plæneklipper, alt mekanik. Et rigtig spændende arbejde, hvor man fik lov at udvise sin faglighed. Kasernen lukkede som bekendt, og jeg stod uden job og kom så ned i fagforeningen, hvor jeg fik hjælp til at blive efteruddannet. Og jeg lærte så at køre med moderne værktøjsmaskiner via fagforeningen og kom så ud og arbejdede ude på Gerne. Ude på Gerne blev jeg snart valgt til tillidsmand, og efter nogle år som tillidsmand derude blev jeg ansat som fagsekretær i Dansk Metal. Det var i 88, og i 98 blev jeg valgt til formand, som jeg har været siden indtil udgangen af 16. Jeg glæder mig til det kommende valg, og jeg tror, jeg kan være med til at yde en indsats for Randers. Jeg har sådan nogle mærkesager. Selvfølgelig er jeg med på partiprogrammet. Men noget, der er meget på sinde, det er selve det arbejdsmarkedspolitiske, det uddannelsesmæssige. Vi skal simpelthen sørge for at løfte uddannelsesniveauet. Både for ledige, for beskæftigede, men også for unge. Det er en af mine mærkesager. Noget andet, jeg går meget op i, det er det miljømæssige. Jeg mener, at vi skal gøre en større indsats for at sikre vores drikkevand. Der skal være mindre brug af sprøjtemidler. Det skal være sådan, at hele vores opland, det er sikre, så vi ikke får den nedsivning. Det er en tækkende bombe, hvis der ryger for meget det ned i grundvandet. Jeg er også meget engageret i vores natur og vores vådområder. Og selvfølgelig skal alle vores vandløb og vores naturområder, de skal leve op til den målsætning, som er sat. Lidt tilbage til beskæftigelsen, så er jeg vant til at arbejde på det felt og har siddet i det lokale beskæftigelsesråd. Jeg sidder også i det regionale arbejdsmarkedsråd, og jeg er også næstformand op på Tradium, som jeg har været i også en del år. Så det hænger meget godt sammen med den interesse, også til byrådsarbejdet. Og her vil jeg selvfølgelig sørge for, at hvis man er uheldig ved at lede, at så får man tilbudt en opkvalificering, så man kan komme ud i job hurtigst muligt. Det må være det handler om. Men jeg skal ikke snakke hele aften, men vil gerne ønske jer en rigtig god generalforsamling og igen nogle rigtig gode beslutninger. Og jeg glæder mig faktisk til at komme hjem og være med i valgkampen, og det skal ske i forbindelse med det. Og jeg er hjemme omkring marts måned, men så går man jo snart i gang. I kan følge lidt med i, hvad jeg går og laver inde på min hjemmeside, som jeg også arbejder med, der hedder brakvand.dk. Og jeg har også en Facebook-profil og Instagram-profil og en YouTube-profil. Og jeg skal nok uploade for New Zealand, ligesom jeg også gør herhjemme. Så jeg håber, vi ses der, og er nogle af jer, der har nogle spørgsmål eller kommentarer til det, I har hørt om nu her, ved lidt mere om, hvad jeg er gået at lave, så er I meget velkommen til at skrive ind på min Facebook, men selvfølgelig også mail eller kontakt, eller på anden måde komme i kontakt med mig. Jeg vil gerne deltage i alt, der med det at gøre. Kan I have en rigtig god aften, og fortsat god februar og vinter er det jo herhjemme, eller januar og vinter. Jeg vil nyde solen og det gode vejr og naturen nede fra New Zealand.